Når det kommer til smag og næring, så er mikrogrønt langt fra mikro. Så lad os dykke lidt ned i, hvad er mikrogrønt helt præcist? Mikrogrønt er unge, næringsrige planter, som høstes i et af deres allertidligste stadier, ca. 7-14 dage efter såning. Det her det er stadiet, hvor planten danner sit første sæt blade, nemlig kimbladene, men det kommer vi lidt mere ind på senere. Lad os dykke lidt dybere for at få forståelse for, hvad mikrogrønt egentlig er. Når et frø spirer ved at tage vand ind, og det springer til livs, så sker der noget helt magisk. Inde bag frøskallerne vil frøet faktisk dele sig op i to. De to splittede dele af frøet de vil blive til de første 2 blade på planten, nemlig kimbladene, som jeg nævnte før. Kimbladene er meget vigtige at vide om for at definere mikrogrønt. Når frøet så er startet med at spire, så vil det få en lille hale, nemlig roden. Roden vil finde sin vej ned i gromediet, som vil hjælpe planten med at optage den nødvendige næring, så den kan få udviklet sig til den næste fase, hvor den danner sit første sæt ægte blade. De ægte blade de vokser inde imellem kimbladene, og de hedder ægte blade, fordi det typisk er det sæt blade, som man kan genkende den voksne plante ud fra. Der er dog en ekstra ting, som er essentiel at vide for at forstå mikrogrønt. Vi er nødt til at sætte os ind i en plantes livscyklus. Som vi har været lidt inde på tidligere, så får frøene en lille rod, og derfor kan mikrogrønt forveksles med en spire, men det er faktisk ikke helt det samme. Forskellen er nemlig, at spirefasen typisk kun varer 3-6 dage, og faktisk er det i et tidligere plantestadie end mikrogrønt. Spirene kender mange nok fra noget som mungbønnespirer, men det er blot en af virkelig mange varianter, som med fordel spises i spirestadiet. Efter de 3-6 dage får spiren sit første eksamensbevis, og så er den klar til sit næste stadie, mikrogrønt. Efter mikrogrøntstadiet, så vil planten begynde at danne sine ægte blade og komme ind i babyleaf-stadiet. Det som man måske kender fra spinat eller rucola, faktisk der hvor man spiser det yngste sæt ægte blade. Efter babyleaf-stadiet, så vil planten bevæge sig ind i sit adult leaf-stadie, som typisk er det vi ser i salathoveder. Herefter vil planten begynde at producere grøntsager som radiser eller agurker, helt afhængig af plantearten. Så det vil altså sige, mikrogrønt er stadiet efter spirefasen og inden babyleaf-stadiet. Så det der faktisk i virkeligheden afgør, hvad mikrogrønt egentlig er hvor lang tid planten får lov til at leve, før den høstes og spises. Så mikrogrønt er blot en af de yngste stadier af en grøntsag. Så der har du det. Hele loadoutet er mikrogrønt, og hvad det helt præcist er. Unge planter, der høstes i kimbladstadiet, og som viser sig for at være super rige på næring. Jeg kunne godt tænke mig at vide, hvad for noget mikrogrønt har du egentlig hørt om? Eller har du måske smagt noget mikrogrønt? Solsikke, ærter eller radise, måske endda broccoli mikrogrønt, så vil jeg bare sige tak fordi I har set med. Jeg håber I er blevet klogere på hvad mikrogrønt egentlig er, og så håber jeg selvfølgelig bare at vi ses derude.